Tada! Jeg hedder Gustav. Jeg er 24 år gammel og læser til sygeplejerske. Jeg tror kun, jeg får sådan respekt, når jeg siger til folk, at jeg læser til sygeplejerske, fordi de godt ved, at det er et hårdt fag. Ja, man gør det af lyst, og fordi det giver mening for en. Og så tror jeg egentlig på en måde, at jeg så det lidt som en styrke at være en af de få mænd i det her felt, fordi jeg tænker, at hvis jeg havde en afdeling med 20 kvindelige sygeplejersker, ville jeg gøre rigtig meget for at få en mand ind. Jeg har i hvert fald fået en kommentar før i forhold til det at være mandlig sygeplejerske, der lukkede lidt i det der med, ja, for eksempel at man ikke har noget maskulinitet tilbage, eller ja, man bare er sådan en, der skal gå rundt og tørre røv på de syge. Jeg tror, jeg vil sige til dem, der kommer med fordomme omkring ens valgte profession, at det handler om, at man skal finde noget, man er god til, og noget, der skaber værdi for en i ens liv. Jeg vil nok ønske, at der var en lidt mere lige kønsfordeling. Jeg tror, at mænd er måske på nogle punkter lidt mere lige til, og lidt bedre til at sige pyt, måske. Men det er rent fordomme, så det skal jeg ikke kunne sige, om det er sådan i virkeligheden.